Hej, i dag skal vi lære lidt om elektricitet. Til at starte med her har vi bygget et kredsløb, hvor vi indført nogle amperemeter. Jeg har et voltmeter i midten her, nogle batterier, ledninger, en modstand, en pære, og så er der så tilføjet en kontakt her. Når jeg tænder kontakten, går kredsløbet i gang. Vi kan måle amperemeteren ved at indføre, eller strømstyrken, ved at indføre de her amperemeter, og vi kan se, og det tager vi først senere. Vi kan også måle spændingen, med at vi har sådan en voltmeter her, vi kan indføre forskellige steder. Strømstyrken kan vi altså måle med de her amperemeter, og hvis vi så fjerner noget som for eksempel resistansen eller pæren, vil amperemeteren så stige. Kan vi lige gøre her. Ups. Vi kan altså se nu, at strømstyrken er blevet i dette tilfælde dobbelt så stor, altså steget, hvilket gør også, at pæren lyser væsentligt kraftigere. Vi tilføjer lige modstanden igen. Nå, så går vi videre til spændingen. Hvordan kan vi måle spændingsforskellen? Her har vi altså voltmeter, hvor vi kan måle, at selvfølgelig selvom lige ved siden af den anden skulle gerne give 0, så skal man måle, hvor kraftigt batterierne er. Vi bytter op på den her. Vi kan så se, at hver batteri giver 9 volt. Vi kan så måle her og her, og se, at over de her to, både over modstanden og pæren, er der altså en spændingsforskel på 17,999 volt. Hvis tager den i midten her, har den en spændingsforskel på ca. 9 volt. Altså er der en spændingsforskel over pæren og modstanden på 9 volt hver. Vi kan se, hvis vi tager et stykke ledning, at der også er selv over ledningen kan vi se, at over en længere afstand er der stadig en forskel i strømstyrken. Strømfald. Sådan der. Vi vil så gå videre til nogle simple beregninger. Jeg har her i Word indtastet de fleste af effektformlerne, hvor vi så i det her tilfælde skal beregne modstanden i pæren. Modstand, altså R, beregner vi ved spændingsforskellen divideret med strømstyrken. Spændingsforskellen over pæren i det her tilfælde er 9 volt divideret, og vi tager altså strømstyrken, vi dividerer det med, der er 0,9 ampere. Hvilket altså giver os en modstand på 10 ohm over pæren. Vi kan også beregne effekten. Effekt altså lige strømstyrken gange spændingsforskellen, som er 9 volt spændingsforskellen gange de 0,9 ampere. Hvilket altså giver en effekt på 8,1 watt i pæren.